En af de mest basale måder at træne sin skulder på, det er at presse noget over hovedet. Samtidig træner man også sit bryst og sit triceps. Folk, der træner meget, oplever ofte, at de får problemer med skulderen før eller siden. Og derfor er det en rigtig god idé at opbygge en stærk skulder. Grebet det bør være cirka omkring skulderbredde, måske en lille smule bredere. Når du tager ud af racket, skal du prøve at lægge stangen på brystet, hvorfor man også skal starte løftet. Når man presser, så er det vigtigt, at man holder ryggen ret, og man prøver at presse tilbage ind over hovedet. Den første begynderfejl er at læne sig for meget tilbage for at kunne aktivere brystet mere. Det øger skadespotentialet i ryggen og samtidig også i skulderen, så man heller ikke får trænet ordentligt, fordi man netop prøver at få mere fat i brystet. Den anden begynderfejl er lidt i relation til den første begynderfejl. Den her begynderfejl den går ud på, at man presser fremad eller lige op, i stedet for at presse ind over hovedet. Det gør, at musklerne får lidt svære positioner, og derfor kan man ikke presse lige så meget. Den tredje begynderfejl det er at køre halve gentagelser. For eksempel hvor man ikke kører hele vejen op, kun kører halvt op, eller omvendt, hvor man måske starter helt oppe og kun kører halvt ned. Det øger skadespotentialet, og samtidig er der også mindre potentiale for muskelvækst og styrkeudvikling. Dermed også sundheden i skulderen. For at holde skulderen stærk og sund, er military press en rigtig god øvelse. Husk at holde dig oprejst, spænd i maven og pres tilbage ind over hovedet.